Når I spiller på Aarhus Teater, så er det sjovt nok næsten altid røde lygter. Det vil sige, det er udsolgt. Der er altid et kæmpe publikum til jeres forestillinger, og det er vi selvfølgelig også dybt taknemmelige for, at I bidrager til vores succes på den måde. Jeres forestillinger, de rammer jo et publikum, som vi egentlig selv har svært ved at nå. Vi har faktisk også rigtig, rigtig mange unge som del af vores publikumsgruppe, men det er noget andre end dem, som I rammer. I har en kæmpe stor betydning for især unge med en anden kulturel baggrund. I forstår jer på de unge på en måde, som er lidt unik. Selvom man kan sige, at sådan et jubilæum, det jo peger på en relativ høj alder, så smelter I sammen med de unge, når I laver noget med dem og for dem. Det er som om, at hvad skal man sige, I taler ikke ned til nogen. I taler med dem, og I taler til dem, og I er helt i øjenhøjde med de unge, og det er jo fantastisk med 50 år på bagen.